to smukke drenge. Tak for en fantastisk tid i San Francisco. I har misset noget i aften. Jeg har fået en glæde for det. Og jeg har jo stået i baggrunden hele tiden, og kan jo bare kun bekræfte, at det har været fantastisk, hva'? I er meget savnet. Slotprinsessen, hun savner jer. Det er meget savnet. Tak for de fine gaver. Tusind tak for pokalen for verdens sødeste gæst. Jamen, jeg vil gerne sige skål til jer. Hej Peter og Michael. Jeg har en appelsin. Jeg håber, I hygger og kommer til kiks og snaps og hygge næste år. Er det dejligt. Ja, og så skal vi lige herind, og vi skal lave sådan en fælles knus og kærlighed til jer. Så nu kommer vi her. Ja, det skal vi. Det er det, vi gør. Der er ikke noget musik i baggrunden. Helt